God fredag weekend. Jeg er oppe igen. Lidt over 9 nu. Jeg vil læse videre her med min fly. Så jeg har en weekend sag om hvorfor det er så svært at komme ud af gældsfælden. Der er det blandt andet også, for det går altså ikke altid, som man regner med. Og fordi mange hundrede dage lang tid. Fordi i løbet af de der mange hundrede dage, der går, der sker der en mulig åndsmæt ting. Både i ens eget liv sker der, og også ud i verden, der sker en mulig krige og viruspandemier og alle mulige ting. De her 8,5 år, jeg har prøvet at få min gæld ned. Der har både været coronavirus-pandemi, og Rusland har invaderet Ukraine. Der har været energikrise, inflation og alt muligt andet, jeg ikke kan huske. Fordi det er siden 1988, nej jeg kan ikke huske det, så mange år, 16. Siden februar 2016, snart 10 år, har jeg afdraget på det her. Det nye er, det er jo så min kreditkort lukker. To kreditkort lukker. Det betyder, at jeg mister adgang til penge, hvis jeg løber tør for penge. Det lukker 1. august. Hvis jeg løber tør for penge, jamen så er der ikke flere penge. Så kan jeg ikke, jeg kan ikke gå ned og hæve penge. Så jeg må ikke løbe tør, jeg må stoppe med at bruge penge så. Fordi jeg må ikke løbe tør for penge. Jeg skal lige så godt vende mig til at den der kreditkort mulighed ikke er der. Så. Nej, det er hundredvis af dage der med gæld, hvor man mangler penge hver dag. Og det, når det går de der hundredvis af dage, så går det aldrig, som man regner med. Fordi mange, altså 300 dage er jo nærmest det hele året. Så der sker meget på 1000 dage for eksempel og sådan noget. Fordi ikke bare ens liv op. Også ude i verden. Verden forandrer sig også. Selvom sker ikke nu i mit liv, jeg bare rager rundt i den her lejlighed flere tusind dage, men altså verden forandrer sig ude for os. Det er jo ikke den samme verden ude for nu, som for 3000 dage. Jeg har gået rundt her 3000 dage. Jeg flyttede 12 år siden, jeg flyttede ind. Og i 2016 tog jeg et lån der for sjov skyld 4.000 kroner. Jeg tog et kviklån for 4.000 kroner for sjov skyld. Et rentefri 30 dage. Og oprette mig. Det var sådan et lokketilbud for, og folk skal oprette som så kunder. Fordi så, når de så betalte de penge tilbage, så er der så sandsynlighed for folk, de går ind og låner, når de nu er oprettet som kone og som kunde. De kan få adgang til kontanter i løbet af 5 minutter. Så er sandsynligheden for, at der er nogen, der vil gøre det. Så det er jo derfor, de har gjort det. Men det kom til at koste mig 500.000 kroner eller så. Så det kostede mig, jeg er ikke færdig endnu. Jeg er ikke færdig med at afdrage stadig 6.000 om måneden. Det er så efter 8,5 år. Så det er så nærmest, det var umuligt at komme ud af det gæld. Og jeg det ikke lykkedes at komme ud nu. Jeg kan komme ud af den ene her om 3 gange 1.000. Det er også det, jeg betaler helt vildt høje afdrag nu. Fordi jeg kan ikke bruge 20 år på at komme ud af det gæld. Så jeg betaler også 3 gange så meget, som jeg skal her. Så jeg kunne godt få de der afdrag ned. Men det kan jeg så ikke nu, fordi det er låst. Nej, jeg betaler 9% af saldoen. Og det her standard, det er 2,75. Min kassekredit der er opsagt og lukker her 1. august. Og jeg kan ikke sætte mit afdrag ned. Så mit afdrag er låst ekstremt højt. Fordi jeg kan ikke få lov til at sætte det ned til for eksempel 4%. Så jeg kan lave en aftale måske. At for eksempel så bliver der, hvis jeg ikke tømmer den kasse, bliver der en restgæld på 8.000 og 15.000 på den anden. Jamen, så kan jeg så aftale 500 på den ene, 700 på den anden, så omkring 1.200 kroner om måneden. Så falder den også. Hvis den afdrag faldet til 2.200, jamen så får
får jeg jo 1000 kroner mere om måneden, men så skal jeg gå og betale det 3 år mere eller så. Så det er så nærmest umuligt at komme ud af sin gæld igen. Jeg har betalt overvis hundredvis af dage, tusindvis af dage. Så men det er også fordi noget med gæld har været kaskredit. Som jeg har ikke, du har set, den har faldet ikke engang 1000 kroner. Min kasker, de falder på et helt år. Det er altså 300 dage. Men det lykkedes mig at komme ud af de der to online-lån på 2x50.000 for et år siden, og der er jo så brugt til at afvikle på det her. Jeg er jo kommet ned. Det er kun lykkedes at få det ned på lidt over 10.000 kroner på et helt år. Og så lukker den. Så den der shoppekredit kan jeg få ned på 0 til august. Men det er så også efter over 8,5 år. Og så skal jeg stadig betale på det der. De der to kasker, de skal jeg stadig betale på 3 år, så kommer til at komme helt op på 11 år eller sådan noget. Så det er næsten været umuligt. Næsten umuligt at komme ud af det her, når man først kommer i gang. Det er bare noget på engelsk. Jeg tæller for sovskyld dage. Hundredvis af dage, det er jo lang tid. Gå rundt 1000 dage i en lejlighed og mangler penge. Ja. Så det er alle de ting, jeg godt kunne tænke mig. De ting, jeg godt kunne tænke mig at gøre mange, mange år siden, jeg ikke kunne. Ja. Som at rejse og kørekort og nye møbler og flygte og sådan noget ting. Så det er jo så. Så det er jo blevet det der, men jeg vil lukke døren, fordi jeg skal læse nu om de her hjerte. Så det er jo muligt, at komme ud sådan noget gæld. Jeg har set det der tv-program her, Luksusfælden, har jeg set meget det sidste på. Jeg har ikke set det nu. Så, men der er også mennesker, der har simpelthen opgivet sig sidst. De kan ikke komme ud af deres gæld. Fordi de har simpelthen fået for mange lån, og det hele ramler sammen på dem. Så det er ikke lykkedes at komme ud. Altså, der er gået over 8,5 år. Jeg har stadig 6.000, der har jeg også næste måned. Stadig næsten 6.000 kroner både til juni. Jeg har lige betalt 6.000 nu. I går forgårs. Der har jeg også juni også. Juli også. Så der er kun en lille bitte forskel. Det lykkes mig hver måned at få et lille hak ned. En lille bitte hak ned. Det er den eneste, der lykkes. Men det er jo så opsagt nu. Det er opsagt. Så gengæld kan jeg så få et mindre afdrag. Det ved jeg ikke endnu. Eller bliver mit kaskredit bare låst, indtil den falder ned på 0. Så på den side, så er jeg så ikke mulighed for at stifte mere gæld på de to. Jeg har kun mulighed for at stifte gæld på den der. Så, men altså nu, jeg har ikke nogen børn, jeg har ikke nogen familie. Det vil sige, jeg har mulighed for at komme ud af min gæld. Jeg er ikke tvunget til at tanke min bil op, fordi jeg skal på arbejde. Fordi jeg laver med penge nu, og jeg skal på arbejde en lang måned. Og så bliver jeg nødt til at bruge kaskredit. Så nu har jeg haft et arbejde. På arbejde helt lang måned, og laver med penge nu. Jamen så vil jeg blive nødt til at bruge 1000 kroner eller 2000 til benzin eller på mad, hvis jeg har børn og sådan. Så derfor, jeg skal nok komme ud af det her en gang. Det kommer så bare til at tage flere år nu. Hundredvis af dage.
Altså 3 år mere, det er 1000 dage nu. Så det er 1000 dage, det er jo helt vildt lang tid. Og forestiller mig rundt 1000 dage i en lejlighed, uden at mangle penge hver eneste dag. Og så gør det altså 1000 dage, og så er det ikke engang, jamen så kan man gøre det 1000 dage mere, og 1000 dage mere. Så 10 år, det er 3600 dage. Så 3000 dage. 3000 dage uden penge. Så det er altså lang tid. Jeg har penge, men jeg har ikke penge til at rejse. Jeg kan ikke gå ud og købe en ny seng. Men jeg bliver nødt til at have penge. Jeg skal selvfølgelig have penge til lidt cola og brød og sådan.